så. Jo, hvad er dagen gået med i dag? Det er gået med sove, nam nam. Og så er det gået med, ja, okay, det er lidt dumt, jeg sidder sådan, står sådan, det er fordi, at, jeg ved ikke hvorfor, men af en eller anden mærkelig grund kan den ikke stå på samme sted. Jeg lagde den sidst min iPhone, da jeg optog på den her måde her, og på grund af det, så blev jeg nødt til at stå sådan lidt nedad, for så står jeg sådan langt sådan her, jamen så kan man slet ikke se mig. Altså det andet er så gået med, det er, at jeg har fået opsat Zappos nye server. Det er fordi, den gamle, den udløber her den 9. september. Nej, det er ikke fordi, at serveren ikke vil have os eller sådan noget. Det er fordi, at jeg havde en rigtig nice kontrakt med en, eller en aftale med en, om at, hvor jeg faktisk fik en server, der oprindeligt kostede omkring 360 eller sådan noget, den stil om måneden, for 180. Det er rigtig, rigtig godt deal. Og dermed, det finder du ikke bare lige. Men den udløber der, og der fortsætter den deal ikke længere. Og dermed, så kan jeg jo enten vel at fortsætte, hvor jeg så kommer af med om, tror jeg, 380 om måneden. Not gonna do that. Alt for dyrt. Så jeg har fået fat i en anden igen samme sted. Der er nok, det, jeg tror, det er 250, jeg kommer af med om måneden. Så det ser faktisk rigtig, rigtig godt ud. Og det har en rigtig, rigtig nice, det er en virtuel dedicated server den her gang her. Og ja, den ser virkelig, virkelig nice ud i, altså selv en mainframe, den kører på, er rigtig nice spec. Det er, jeg tror det var, 2 gange du 8-core Xenon processor på 2,4 GHz. Så det er rigtig, rigtig nice. Så har jeg så også 3 GB RAM til rådighed, hvor jeg faktisk kun havde 2 på den anden. Og jamen, det er rigtig dejligt med ekstra RAM, for det er det, du bruger meget af på en webserver. Ja, yeah. Men det er også så nice, fordi jeg har endelig fået det 200 tid for mig at få installeret mit adminpanel, jeg bruger til at styre webserveren med. Men det lykkedes til sidst, og jeg fik så, jeg har lavet fundet ud af, at det indbyggede Migration Manager, altså overflytnings dems, som jeg havde regnet med at kunne bruge, den virkede perfekt. Og ja, det tog, jeg tror det tog den 2-10 minutter her i aftes, hvor der ikke var nogen på Sørbro, for at overflytte alle data fra den anden til den nye. Det betyder så ikke, at den nye er aktiv lige nu, fordi at der er stadig nogle sikkerhedsmæssige ting, jeg skal have ordnet ved den. Altså, den nye har måske ikke, altså, jeg har ændret en del for standard distribution. Det er ikke bare sådan, at jeg bare har taget Linux, woof, smidt det på, smidt en webserver på, færdig. Ja, der er meget mere ekstra på den, sørge for, at folk ikke kan komme ind på den, og at det er jo næsten umuligt at logge ind, uden at man har alle mulige sikkerhedsnøgler og alt muligt for. Ja, man ved aldrig, der er jo en eller anden, der skal sidde og prøve efter og sidde og tænke, åh, kan jeg se, om de kan have, og vi kan hacke sover. Altså, det er der jo en eller anden, der skal, og mere, hvorfor ikke bare være på en sikker side og sikre sig ved hovedrøv. Ja. Og så skal jeg lige for lige lægge det på en gratis trial, så jeg skal bare lige have fået sørget for at få opgraderet til en fuld en også, så det ikke expire med det hele, det kunne være rigtig nederen. Men det skal bare opgraderes til en fuld account, og så kommer jeg af med de der 150 om måneden, er det vist. Det lyder som en del, det er det også, men sådan er det at have et website på den størrelse. Det chokerer måske mange, for der er mange, der tit spørger mig, Robin, hvor er du hostet? Hvor meget giver du lige for Zappos server osv.? Jeg tror ærligt talt, folk forventer, at jeg har siddet, at Zappo sidder på en host, der koster om de der 9-30 kroner om måneden. For det gør vi aldeles ikke. Det er dyrt, og det er også en luksus at have sin egen dedicated server, eller virtual dedicated server. For du har virkelig 100% kontrol over, hvad der sker på serveren. Og hvis der er noget, du ikke kan lide på serveren, så ændrer du det bare. Det er ikke ligesom, hvis du sidder hos GigaHost, som har nogle ting, jeg i hvert fald overhovedet ikke kan lide. One.com. Jeg skal lige brække mig, okay? Ja, okay. De har så mange ting, jeg simpelthen bare ikke kan lide ved dem. Og der har en dedicated server, kan du bare sådan, altså ændrer du det bare, ligesom du selv har lyst til det. Rigtig, rigtig smart. Nu har jeg nok huske, nogle af de ting, jeg skal overflytte, fordi der er meget med cookies og med management og alt sådan noget af refreshing af data, så det ikke sådan står og genop så den ikke står og tjekker, om billedet bliver opdateret hele tiden. Det er mere, der er ingen grund til, at den skal stå og tjekke, om et billede til designet er blevet tjekket, like hver eneste gang du reloader mere. Det skifter sandsynligvis aldrig. Og hvis det skifter, kan jeg bare tilføje en lille tag bagved, så opdaterer den. Anyway,
Og så spørger nok, hvorfor tager du, altså hvor ligger, altså hostet den, det er i Tyskland igen. Og så spørger nok, Robin, hvorfor hostet du ikke i Danmark? Hvorfor? Det er garanteret bedre. Jamen nu er der en ting. Tyskland er meget kendt for deres server. De har kæmpe store serverparker. Og jeg tror, kan jeg huske, hvordan den ligger. Jeg tror, det er Hamburg eller Frankfurt, den her ligger. Og det mere, de danske, ja, dengang vi ikke rigtig var for store til de der små, billige lortehost der. Ja, billige lortehost, nu skal jeg lige passe på, hvad jeg siger om Unero, fordi jeg godt nok, det er godt nok, hun har respekt for. Det første, vi prøvede, de første tre virtuelle dedicated, jeg prøvede i Danmark, de kostede mig ca. 200 om måneden. Og de gav mig en halv gigabyte RAM, og det var ikke nok. Sabo gik ned og ned og ned og ned og ned, og jeg blev nødt til at holde kæft, jeg brugte spildt mange penge der. Hey, ja, men det virker rigtig godt der. I Tyskland, der har de virkelig noget for pengene. Så ja, det bliver spændende at se med skiftet, og det værste bliver helt klart, det bliver DNS-skift. Fordi nogle DNS-server opdaterer rigtig hurtigt, og det med, at de kan næsten se det instant. Og nogle andre, de sidder på den gamle server hele tiden. Det er så stort helvede sidste gang. Ja, jeg håber, det går lidt mere smooth den her gang. Hvad fanden er det nu? Ja, så kan jeg også... Jeg er begyndt rimelig meget på Twitter nu. Så skrev mig nogen i dag på det også. Så follow mig endelig på Twitter på twitter.com/robsorop. Du kan se, hvad jeg laver. Whatever. Du kan også spørge mig om ting. Bare send mig en message, eller en reply hedder den. Der er en public reply på Twitter, og så skal jeg nok svare dig. Det er rigtig sjovt faktisk at gøre, fordi så kan du også, så har jeg samtidig også det, at folk kan se, hvad du svarer. Sådan noget. Det er en sjov måde at skrive med folk på. Så skriv ind til mig, og husk at follow mig. Især hvis du er subscribe til mig på YouTube i forvejen, og follow mig på Twitter også. Jeg har tweetet en del i løbet af dagen i dag, så jeg har ikke tænkt at skifte det lige foreløbig. Anyway, tak for så meget. Kom lige subscribe. Og follow mig på Twitter. Bedste.